godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas i min kanal. Velkommen til. Det er mandag morgen. Det er sidste dag. Nej. Det er første dag. Det er første dag i den sidste uge, det er det, jeg mener. Før sommerferien, det vil sige sig, at på fredag, så bliver jeg sommerfyret. Den lød meget ujævn, den der. Og hvem er så det, der skriver til mig? Jeg er 200 bagefter. Den hedder 8, og den hedder 0640 lige nu. Og I ved godt, den plejer at hæve 38. Hvis I ikke ved det, så ved I det nu. Den plejer at hæve 38. Godmorgen og velkommen til. Jeg faldt lidt af på grund af den der sms, der kom ind der. Jeg har sidste uge, denne uge, jeg har så fået at vide, eller ja, hvad siger man? Der kommer jeg igen. Godmorgen, Gia. Man kan jo tage fat i flere ting i weekenden. For eksempel mit slappen af søndag. Hvor blev jeg? Hvor var min stream hen? Min stream, den kom ikke på grund af, at jeg simpelthen var på druk lørdag. Og da jeg var på druk lørdag, så skulle jeg ikke noget som helst søndag. Og det havde jeg også advaret jer om i vloggen, hvis man så bare selvfølgelig hører efter. Så hvis man ikke hører efter, ja, så er det jo svært at blive advaret, jo. Det plejer som regel, hvad sådan det er. Og det har jeg så også registreret et andet sted. Jeg er grundlæggeren af en Facebook-gruppe, som er til de folk, der arbejder i Vebbestrup Turistfart. Jeg fik ideen over fra en anden virksomhed, hvor jeg arbejdede, og tænkte, det var en god idé. Der var så bare ikke andre, der havde lyst til at gå med på ideen. Der var ikke andre, der havde lyst til at være en del af dem, der skulle styre den gruppe, Facebook-gruppe der. Det er der sgu ikke nogen, der gider. Jeg kan da godt gøre det, jeg kan da godt oprette den, men jeg gider sgu heller ikke vedligeholde den tydeligvis, fordi der er nogen, der er utilfreds med, at der ikke bliver smidt folk ud derindfra, så har jeg sagt, jamen I kan da bare vælge at komme ind og være en del af administrationen, eller administrator, eller hvad fanden det nu hedder. Den anden administrator har jo forladt virksomheden og gået over til et andet arbejde. Det er okay, det har jeg det fint med. Det skal slet ikke komme an på det. Men jeg kan ikke forstå, at folk de har så helvedes travlt med at få folk smidt ud. Jeg har jo givet dem en deadline, og den deadline er på den anden side. Til slutningen af sommerferien. Og folk har en helvedes travlt med, at folk skal smides ud derindfra. Jeg har givet dem en deadline. Den deadline, den har jeg planer om at vedligeholde og vedholde. Jeg tror ikke folk de hører, når man sidder og siger noget. Det kan sgu godt være, at jeg laver lange videoer og alt muligt andet, men prøv da at vise lidt interesse. Jeg har sagt i sidste uge, jeg tror flere gange, at jeg sagde, at jeg bliver fuld. Jeg skal på druk. Jeg kommer højst sandsynligt ikke på stream søndag, fordi jeg har det, som jeg har det søndag efter at være en drukmos lørdag. Men det gør vi lige meget. Jeg bliver bare forvirret over, at folk ikke hører efter, når der bliver sagt noget. Når man sætter sig ned, redigerer et budskab, bruger sin tid på det, så kan man sgu også godt bruge sin tid på at engagere sig lidt i at høre, hvad fanden fuck manden han siger i den anden ende. Det er åbenbart ikke. Så har jeg sådan lidt, så kan det sgu lige meget det hele. Jo. Altså, jeg overvejer faktisk flere gange at lukke den der gruppe ned igen, fordi der er for lidt engagement i den. Der er simpelthen for lidt engagement i den. Hvad fanden skal vi have en gruppe for, hvor folk ikke engang gider at være en del af det, der egentlig fra min side af var grundlæggende? Jeg synes, vi skulle betale nogle penge ind til en konto. Vi sendte penge ind til en konto, og så den konto, den blev større og større og vokset, fordi at man lavede penge ind til den. Ikke? Et lille beløb, whatever. Det behøver sikkert være noget fancy. Og dem, der ikke gider, jamen, de er jo så bare ikke en del af de ting, der så bliver til noget, når det endelig skal være noget. Altså det vil sige, så det behøver jo ikke at være druk hver eneste gang. Det kan også være, at man tænkte, at vi tog på et weekendophold, eller tog ud og bowlede, eller tog ud og spise sammen, tog ud og gjorde noget, blev lidt mere social i et firma. Jeg har nogle drømme, og de drømme, de fungerer bare ikke. Fordi folk er simpelthen for bange, og for snævert synet, og for smålige, og for dusk til at ting kan blive til mere. At ting kan blive større. Fuck, hvor bliver jeg frustreret en gang imellem. Og irriteret. Men det var bare mig. Grusvejen er lige forud. Det var en træls morgenstart, det ved jeg godt. Jeg var bare nødt til at ytre mig. Fordi det generer mig simpelthen. Og hvor fanden kan jeg ellers ytre mig ind herovre? Det her er mit lille sted. Og hvis folk er utilfredse, så kan de kraftedeme bare komme ind og stille op. Og så kan de være en del af det, i stedet for at ikke være en del af det. Hvis de er utilfredse med den måde, ting bliver styret på. Jeg bryder mig ikke om at smide folk ud. Vi ses senere. Ja. Jeg er træt. Jeg kom først i seng.
meget, meget sent i går. Fordi jeg alligevel vidste, at jeg ikke ville kunne finde ro. Fordi jeg havde sovet til klokken, hvad var det, 9 et eller andet, ikke? Så jeg kom først i sengen, da klokken var 11:20, og det ligner bare ikke mig, for jeg ved, at jeg ikke kan holde mig vågen ude på vejen. Jeg har ikke lavet andet end at sidde og gabe. Jeg har dog ikke lavet nikkedukken endnu, men jeg kan love dig for, at jeg har gabt. Jeg har en lidt under en halv tank på køretøjet og på vej over for et tank nu her. Og når jeg har gjort det, så tænker jeg, at jeg kører lige forbi værkstedet og hører angående, hvad jeg skulle gøre med de dæk der. Fordi sidste uge, der punkterede vi jo. Og det var meningen, om fredagen skulle jeg komme over på værkstedet, men der var ingen over på værkstedet. Så det er svært at gøre noget over på værkstedet, når der ikke er nogen over på værkstedet. Jeg tænker nok, at der holder en bus hen over graven. Det tænker jeg nok. Men jeg vil bare over at høre, hvad planen er. Fordi, altså helt ærligt, hvis jeg kan køre 4 dage mere på det dæk her, så kan det da ikke betale sig for mig. Så har de bussen hele sommerferien, hvor de bare kan skifte og reparere og rode rundt og reagere og rave og hvad ved jeg, de har lyst til på den bus her. Men det var i hvert fald bare en mulighed i hvert fald. Ja, jeg ved godt, jeg startede med et opstød, men et eller andet sted, når man er frustreret over noget, og man er det gennem længere tid, og det kommer til at fylde, og det kommer til at lade en negativ ladning i en. En negativ stemning i en. Jeg har nemlig godt lagt mærke til, at rigtig mange kom ind på min vlog, fordi de synes, jeg var en glad og smilende og positiv person og alt muligt, og sjov og spas og sådan noget. Jeg kan godt se, at det er den side af mig, der mangler lige i øjeblikket. Og jeg ved ikke, hvorfor at den mangler, men den er der bare, ikke? Jeg mangler at grine og smile noget mere i min hverdag, og det gør jeg. Og jeg er lidt trist ved mod over, at jeg faktisk ved, at jeg mangler det, men jeg ved ikke, hvorfor jeg mangler det. Hvilket irriterer mig faktisk. Fordi jeg vil gerne være glad og smilende. Jeg vil gerne bidrage med noget positivt og et smil på dine læber. Jeg har det bedst, når folk er glade. Ikke omkring, jo, også omkring mig, og også på grund af mig. Så derfor, ja, det er sgu lidt, det er lidt irriterende for mig. Men igen, vi har vores op- og vi har vores nedture i livet, og det har vi altså. Der er nogle perioder, de er bare bedre end andre, mens andre, de er ikke er. Jeg ved ikke, om det giver mening. Jamen, det gør det igen ind i mit hoved. Ind i mit hoved, der giver mange ting mening, som måske ikke lige, når det går ud af munden, og giver det aldeles ikke mening. Jeg kan ikke forklare det. Men jeg er på vej over for et tank, og jeg tænker, vi ses, når der er tanket. Og så må vi se, om jeg kommer over til værkstedet, eller om jeg kører direkte hjem og gemmer mig under dynen. Eller om jeg kører på værkstedet og lige hører, hvordan er det lige med de dækker der, du? Jeg ved det ikke. Nej, det gør jeg heller ikke. Og det er derfor, jeg spørger. Vi ses senere. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der kan huske, hvor meget den sagde sidste gang. Men jeg mener, det var 40, den sagde sidste gang. Og den her gang, der siger den knap 45. Så det synes jeg ikke er helt godt. Det er ikke helt positivt. Det går lidt den forkerte vej. Hvor meget jeg har haft at køre med, det kan jeg nemlig ikke huske. I forhold til en anden fredag, for eksempel. Eller torsdag, fredag, mandag morgen. Jeg snakkede om i fredags at nulstille triptælleren. Det er jeg så glemt. Så vi kan ikke starte fra scratch. Men det kan være, det skal gøres næste fredag. Det hjælper så ikke noget for næste fredag, så er jeg så over ferie. Så er jeg fuldstændig ligeglad. Så har jeg glemt det til den første arbejdsdag i august måned. Jeg forlader tankstationen og kører over på værkstedet. Jeg var over på værkstedet. Hurtigt ind, hurtigt ud. Der er ikke noget raflov. Skede med mekanikken det op for længe. Jeg tog direkte ind og fandt værkstedsmekaniker og værkstedsføreren. Hvad man nu kalder han? Mekaniker sted. Ham jeg ser for at være den kløgtigste og klogeste og den der har mest at sige af fornuft heroppe. Så tænker jeg, at det er det, jeg gør. Jeg går ind, tager fat i ham og siger, hvordan er vi ledes med min bagdæk? Hvad synes du? Hvad gør vi? Jeg skal kun køre den her uge ud. Kun den her uge, siger han så. Jeg siger, yes, kun den her uge. Ved du hvad, så kører du sgu bare videre. Han var godt nok lige ude og kigge på dem og mærke efter og sådan noget der. Vise lidt interesse i det. Og så siger han sådan. Ved du hvad, så er det, vi gør. Hvis jeg så lander på 4 nye dæk efter sommerferien, så er det 4 nye dæk efter sommerferien. Det må de klare. Det må de finde ud af. Det skal jeg ikke blande mig i. Men nu tager jeg simpelthen og rejser hjem, så har jeg fået gjort det jeg skulle. Vi ses, når der skal køres 12 børn. Klokken er 12. Og jeg kører op og henter mine 12 børn. Jeg vil bare sige, det er der puls. For der er jeres problem varmt herinde. Der er 32 grader inde, man. Er svært. Jamen, hvad jeg gerne vil sige, det er bare, at jeg kører op efter mine 12 børn. Jeg har spekuleret lidt i, hvad jeg fik sagt i morges. Og, altså, jeg ved ikke, om der er nogen af jer andre, der forstår, når jeg siger mennesker. Altså, det er sgu fordi mennesker faktisk rent ud sagt irriterer mig. Der er meninger, der skal forholdes til. Der er deres ord, deres udsagn, deres måde at tolke tingene på. Alt muligt. Og der er sgu bare nogle gange, jeg har sværere ved at kapere det i mit hoved end andre dage.
Og så de her uenigheder, som får folk til at gå og snakke ud i krogene, i stedet for at være glade og positiv, og sprede glæde blandt hinanden, sprede glæde i deres arbejde, og være glade for deres arbejde, i stedet for at være utilfreds med et eller andet, de finder at være utilfreds med, og så er de bare utilfreds med det. Jeg ved godt, jeg er utilfreds med at være på værkstedet, men jeg var sgu derovre alligevel, ikke også? Jeg tog en chance og håbede på, at bossmanden ikke var der. Jeg er træt af, at mennesker for mig bliver kommunikation, tovejs kommunikation bliver en envejs kommunikation. Og til sidst så går den død, fordi jeg holder op, da jeg ligesom går op for mig, okay, den her går sgu kun en vej, så gider jeg ikke bruge mere tid og energi på den. Altså et venskab skal sgu plejes fra begge sider. Et venskab skal sgu ikke være noget, der kun er en, der skal tage vare på. Og ringe og spørge, hvad så, hvornår skal vi, ses vi snart, hvad har du lyst til, kunne du tænke dig at komme med, eller... Det skal sgu være noget begge mennesker, begge sider gør, og begge to er interesseret i at gøre. Hvis det er, at den anden ikke er interesseret i det, og den ikke ligesom tager... Det kan sgu godt være, der sker noget i dens liv, men så må den ytre sin mening, eller ytre sin... Altså, så må kraftedeme forklare, hvad der foregår. Så man ligesom kan forholde sig til det, fordi man ved ikke alt, hvad der foregår i dens liv. Fordi at den ikke fortæller noget. Når man er sammen, så er det kun det overfladiske, du får. Og så når du egentlig begynder at finde ud af, at det er andre veje, at den faktisk har problemer med helbredet, problemer med omgangskredsen, problemer med familien, problemer med et eller andet, at der er noget, der ligger en tung byrde på personen, eller et eller andet. Fortæl for fanden, hvad det er, i stedet for bare at sige, at det er fint. Så derfor så er jeg meget, meget begrænset af venskaber. Jeg vælter ikke i venskaber. Jeg har ikke mange venner. Det har jeg ikke. Og det har jeg ikke af én årsag. Kommunikationen har ikke været tovejs. Og da det gik op for mig, så stoppede jeg med at bevare kontakten. Og så gik den bare død. Jeg har ikke nogen årsrække eller tidsbegrænsning på, hvor lang tid der skal gå. Men det kommer til at gå op for mig på et eller andet tidspunkt. Det her, det er en envejskommunikation. Jeg gider ikke mere. Hvad er årsagen til, at den anden ikke gider? Kan jeg finde ud af det, uden at gøre for meget ud af det? Så er jeg interesseret i at finde ud af det. Men er det noget, man ikke gider at dele eller snakke om, eller et eller andet i den stil? Jamen, så bliver det bare... Nå. Det var nok ikke noget, der skulle blive til mere end det. Det var, og det er bare ærgerligt. Så går livet videre. Jeg ved ikke, om det er bare mig. Det er det sgu nok bare. Men det frustrerer mig bare enormt meget, når mennesker er sådan og bliver sådan. Og man troede faktisk, man havde noget pisse godt kørende. Finder man ud af, det havde man ikke. Så sidder man lidt tilbage og tænker, hvorfor helvede brugte vi så tid på det? Hvorfor åbnede vi så ikke vores mund og så sagde, at det her det fungerer ikke for mig? Men det var sgu fedt, mens det varede. Et venskab. Er det fordi, det er svært at slå op? Er det fordi, det er svært at bryde op? Er det fordi, det er svært at sige til den anden person, der står i den anden ende? Er det fordi, man er bange for at sove nogle følelser? Er det derfor, man ikke vælger at åbne sin mund og så sige, bror, det fungerer ikke for mig, det her? Men det var sgu fedt, mens det var. Er det lidt det samme som det der med at slå op med en kæreste? Altså, det er også noget, der tager lang tid og er svært for mange. Så er der også dem, der bare er mega iskolde og siger, det går nok. Liv går videre. Følg med dig. Boop. Ude til højre. Og jeg tror, det er nogle af de ting, der irriterer mig ved arbejdet, ved det her Facebook-halløj her, jeg har forsøgt at oprette. Folk og deres måde at integrere, eller det hedder ikke integrere, måden, der folks måde at forholde sig til Facebook-gruppen, er ikke sådan, som jeg havde tænkt, den skulle være. Jeg havde tænkt, at det skulle skabe venskaber og forhold og vedligeholdelse, og det skulle skabe kollegialskab, kendskab til hinanden, og det skulle skabe weekends foretag imellem kollegaer. Altså, jeg havde ambitioner med det, jeg havde planer med det, jeg synes, det skulle... Den der rumpa, den er på vej ud i vejen. Den skrider. Når jeg siger, at der skulle lægges penge til side til en ting, så var det jo fordi, jeg tænkte, at det kunne være mega smart med en opsparing til de foretag, man gerne vil. Så når man sagde, hvad skal vi ikke tage og så lige gøre sådan og sådan og sådan, så var det ikke fordi, at vi skulle bruge alles penge, men så skulle man jo bruge de penge, folk ligesom har sparet op til det. Og så var det ikke fordi, jeg tænkte, at der er så 17 medlemmer, der så ikke deltager, så vi tager også deres penge. Det er ærgerligt. Jeg havde tænkt mig at være fornuftig omkring det, og retfærdig og rimelig.
men jeg synes det er helt aldeles, at folk de skulle tage med for at tage med, for det er jo ikke en opsparing, hvor du ligesom siger, ja, jeg vil gerne have mine 30 kroner igen. Altså, du betaler til en samværende kasse af en eller anden art. Nej, jeg ved det sgu ikke. Jeg har også fået at vide, at der var nogen, der synes, ej, jeg gider ikke være medlem, hvis der er penge involveret. Det var det, der var hele essensen i det. Det var at have nogle penge, nogle ressourcer at trække på, så man ligesom kunne sige, hvis vi tog hele puljen, så kunne vi lave en tur til Tyskland. Så fra at gå fra 2.000 kroner per næse til, at det så blev 1.000 kroner per næse, eller hvad ved jeg. Altså, man kunne også måske investere i aktier. Jamen, jeg ved det ikke. Jeg sad bare og tænkte i øst og vest og prøve at strø nogle idéer ud, som folk ligesom kunne tage og gribe og så sige, det lyder fandme fedt, det der. Og i stedet for, så får man bare sådan lidt... Der er ikke nogen, der hører efter, hvad man siger i den video, man har lavet derinde til og lagt op derinde til. Der er ikke nogen, der hører, at man siger, at der er en deadline til de folk, der er inde på gruppen, der skal melde sig ud af gruppen. For jeg ønsker ikke at smide folk ud. Jeg har været kollegaer med de mennesker, og jeg har ikke en skid imod de mennesker. Det er andre mennesker, der har valgt at så komme og sige til mig, jeg synes, at du skal tage og se for den her ud, fordi sådan og sådan og sådan. Prøv, det er ikke mig, der har det problem med den person. Men hvis du har et problem med den person, så kan du da gå ind og blive administrator. Og så kan du sgu da overtage. Og så kan du smide de folk ud, du synes, der er et problem. Jeg synes, det er pissegodt, at der er en, der er sød og informerer mig om, hvem de individer er. Så jeg ligesom har noget at gå ud fra. Jeg siger ikke, at jeg så ikke vil smide dem ud. Nu har jeg fået det video. Jeg har givet dem en deadline, og den deadline forholder jeg mig til. Og det synes jeg da aldeles også, at man skal være med til at acceptere og så sige, de har en deadline. Og den deadline, det må han jo så bevise sig, at han kan overholde. Og det er så mig, der skal overholde den, ikke? Slutningen af sommerferien, har jeg sagt. Så kan jeg jo sidde og smide dem ud på båden over, mens jeg tager hjem fra Holstad. Eller et eller andet, hvor jeg sidder og laver ingenting alligevel. Så kan jeg sidde og smide folk ud der. Indtil da, så skal folk sataneme ikke komme og sige, at folk de bare skal smides ud for at smide dem ud. Altså, jeg har givet dem tidsrammen. Jeg føler ikke, at folk de har valgt at høre min video. Eller se min video. Hvis de ikke har noteret sig, at der var en deadline til dem, der skulle smides ud. Og hvis man har så helvede travlt med, at folk de skal smides ud, så må man gå ind og gøre noget aktivt, i stedet for at bare sidde ude på sidelinjen og hisse op over det. Eller også så kan man skulle starte en anden Facebook-gruppe, og så kan jeg lukke min ned. Fordi hvad så den dag, hvor jeg faktisk får solgt huset, flytter til Aalborg, så har jeg sgu heller ikke lyst til at køre den der Facebook-gruppe længere. Så lukker jeg den ned, hvis der ikke er en, der vil tage over. Min pointe var, at der skulle være noget, socialt i det. Det var sygt dig, lille mamma. Kære lille mamma, kære lille mamma, i sin lille golfbil og bil. Nå, det her det bliver så også en af de lange klip. Jeg er den, der er smuttet. Jeg er på vej over for at hente mine 12 børn. Vi ses senere. Jeg var ude og køre min 12-tur før, og så trykkede jeg en ny tur, og så satte den kørt til hjemmezone. Og nu bor jeg jo ikke langt væk fra lille pigen længere, fordi hun er flyttet. Så hun flyttede totalt lokalt her i byen, så det vil sige, at jeg skulle jo ikke andet bare lige ud på hovedvejen, og så dup, og så var jeg hjemme. Så jeg tænkte, at jeg kunne ikke nå at lave et video om, at jeg er på vej hjem, fordi så er jeg ikke på vej hjem, så er jeg hjem. Så jeg har været hjemme og redigere lidt småting, og så kan jeg kun sige, at nu er klokken lidt i tre, så jeg er på vej op mod skolen for at hente mine klokken tre børn, og så er jeg sådan set fri for i dag, og det er jo vist bare det. Så tænker jeg, at vi ses, når børn lige er sat af. Vi ses. Jeg har sat mine skolebørn op, og jeg har sat mine skolebørn af i fredags, tror jeg det var. Der blev jeg spurgt, hvad jeg skulle på onsdag efter arbejde. Og der måtte jeg så sige, jamen jeg skal ikke noget. Jeg regner med at køre sidste skolebarn til sin bopæl, og så vende snuden hjem af, og så er det det. Jamen, om jeg eventuelt havde lyst til at komme ind og få et stykke lavkage, som tak for kørsel. Det er ikke, fordi han sagde samarbejde eller noget som helst. Altså, det er jo et eller andet sted noget, man har, og det er jo en service, vi yder, og den bliver betalt for. Men nogle gange, så leverer vi lidt mere, end hvad vi skal. Og når vi gør det, så er der nogle forældre, der bliver taknemmelige. Nogle forældre bliver sure, nogle forældre bliver tvære, og nogle bliver bare glade. Jeg har også taget den lille 12 pige med hjem en dag, hvor hun ikke stod på nogens vognløb, og hun var på mit eget vognløb kl. 12, hvor jeg vidste, at hun ikke skulle hentes, fordi hun ville ikke være på skolen, fordi hun var ude at ride. Så jeg tog hende med hjem om torsdagen. Det gjorde ikke mig noget. Jeg døde ikke af det. Igen, jeg var flink, en mor blev glad, problem løst. De her forældre her har også været glade for mig, og vi har haft et udmærket samarbejde.
sådan ser jeg det. Og det kan jo så være for rigtigt eller forkert eller ej. Når de har sagt, Brian, kan vi eventuelt... selvfølgelig kan være det. Det ligger alligevel på ruten, så det er ikke noget problem. Altså, hvis de har spurgt pænt, og der ikke er blevet forventet, at jeg gjorde det, men du spørger pænt, kan det lade sig gøre, så plejer jeg som regel at være rimelig fleksibel. Men hvis du antager eller bare forventer, at jeg gør, så får du ikke en skid. Så får du faktisk mindre. Og så begynder jeg at være på tværs og modarbejde. Fordi sådan er jeg skruet sammen. Jeg gider simpelthen ikke det pjat der. Folk ikke kan opføre sig ordentligt og være flinke over for personen. Bare fordi jeg sidder og holder rettet, så er det ikke ens betydet med, at jeg er født i går. Og det gør mig ikke til en dum, underlig eller mærkelig person. Det gør mig bare... Altså, jo, til et vist punkt, men ikke noget, der vedkommer dem. Nu sad jeg her i lørdag og snakkede med min kollega om, at vores arbejde er jo egentlig ikke så meget et arbejde. Det er jo mere en livsstil. Altså, det fylder jo helt vildt enormt meget i vores hverdag. Så der er jo ikke ret meget tid tilbage til noget som helst. Altså, der er nogen af os, vi arbejder fra klokken 6 om morgenen til klokken 6 om aftenen. Ikke? Og så er der nogen, der arbejder i udlandet og kører langture og alt muligt. Og det samme er der også med lastbilchauffører. Altså, en lastbilchauffør er heller ikke et arbejde. Det er en livsstil, ikke? Du vælger at bo halvdelen af tiden, hvis ikke mere, i din lastbil, end du vælger at bo derhjemme. Så der er jo en eller anden form for kampist over det, så man skal jo kunne lide at kampere. Og leve under ikke ukummelige forhold, for det er det jo ikke nødvendigvis. Der er mange af de her lastbiler, der lider af luksus fuldstændig. Mens der er andre, der sådan er lidt mere skrabet model. Lidt ligesom det, jeg har haft, sådan, da jeg startede i det her firma. Ikke? Så er der så også dem der, hvor... Altså ikke fordi, der er bad i lastbiler, men det er der jo... Hvis du kender de rigtige steder, så kan du komme ind og få et bad, og du kan komme ind og få et godt måltid mad og sådan noget. Hvis du først kender stederne, så ved du også, hvor du kan få ting til billige penge. Og det tror jeg bare, det er et spørgsmål om, om erfaring og samme... Masse samtaler med dine andre chauffører, og så høre, hvor er der godt at gøre sådan og sådan. Fordi det tog også mig noget tid om at finde en vaskehal, hvor jeg kunne vaske bus i. Der var godt nok nogen, der sagde, det kan du der. Jamen, altså... Er du nu sikker på det? Det kan du der. Okay, og det skulle jeg så kunne huske sådan der. Ej, det bliver jeg ikke lige... Det sker ikke. Men det var bare lige sådan en ting omkring os chauffører, at det er en livsstil, og ikke bare et 7-4 job. Nogen kan lide det, nogen kan ikke. Ja, det er sgu frygteligt. Der er også rigtig mange håndværkere og andre folk, der er herude, som egentlig måske ikke burde være her, fordi de egner sig mere til det fag, de har fået en uddannelse i. Men når der er nedgang i deres fag, så kommer de over i det fag, hvor der mangler, eller hvor det er nemt at være. Og problemet er så det, at så har vi altså rigtig mange skrækhistorier, der opstår. Folk, der råber børnene, folk, der siger grimme ting omkring... ikke grimme ting til eller omkring børnene, men altså... Jeg havde der en af vores egne... En af vores egne chauffører, der faktisk fortæller en historie om, at hun står ved at aflevere sit barn til chaufføren, eller følger barnet ud til køretøjet. Og da døren går op, så siger chaufføren, du skal sidde der, og du skal tie stille, og du skal være stille. Og så er hun jo sådan en lille rød hård i, så hun... Kabum! Så eksploderer hun sgu lige. Igen, det er heller ikke sådan, at en chauffør skal være over for et barn af den race, eller type, eller genre, eller støbning. Altså, du skal være service-minded, og du skal prøve at være... Jamen, det er sgu svært at forklare. Men du er nødt til at være en person, der ikke har problemer med børn. Og du er nødt til at være en person, der ikke... Du kan godt tænde af, fordi det gør børnene jo også. Ikke fordi jeg siger, det er okay. Tværtimod. Det kan være, at jeg indtil synes noget helt andet. Det kan også være, at kørselskontoret eller de mennesker, der ser det, synes noget helt andet. Pas på, hvad du gør, hvor du gør det hen, når du gør det. Men jeg føler et eller andet sted, at jeg fik respekt, fordi jeg udviste respekt over for de elever, jeg har kørt med. Det er nok den bedste måde at have tilgang til dem på. Der er så også dem, der forsøger at tage måsen på dig. Og sådan. Det er så en anden snak. Det er de børn, du skal være lidt mere over. Men jeg har da mange af mine kollegaer, der har et sindssygt godt forhold til deres skolebørn og deres fast kørsel og alt sådan noget. Og når der så kommer en anden chauffør på, så render børnene bare om hjørner med dig. Det er helt vildt. Så det er man lige med. Ikke for længe af gangen med ferie og sådan noget, fordi det magter man bare ikke. Jeg vil ind og så lukke min hund ud af buren, og så vil jeg sige, dog ikke weekend, men 4 dage tilbage til sommerferie. Yeah. Jeg har en... jeg er i gang med at redigere den vlog her selvfølgelig, men så har jeg også... Jeg har muligvis en vlog, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det, en noget. En i stykker gået reportage. fra lørdag. Jeg fik verden startet op på den måde, som vi plejer at lave videoer på, eller noget som helst. Det tog mig faktisk rigtig, rigtig lang tid om at komme i gang med at trykke optag. Det endte jeg først med at gøre, da jeg stod over i Bryggerset, over ved, hvad hedder de? The Hosts.
værterne. Dem, der havde valgt at sige, at der skulle være en fest. Nå, jeg vil ind til Kirsten, og så ses vi igen i morgen. Kan du holde munden ind til det? Og holde den flyvende.